Jeg kunne godt tænke mig at være med i sådan et tv-show der. Ja, mand. Og vinde nogle af alle de præmier der. Hvis det var mig, der vandt, ville jeg købe hele verden. Så mange penge kan man altså ikke vinde, lillebror. Jo, det tror jeg nok, man kan. Skal vi være? Det kunne bare være sejt at være med. Det er posten, der er kommet. Jeg tror, det er nogle invitationer. Hvem må det er for nogen? I se, der er kommet en invitation til mig. Juppi, jeg skal være med i tv-showet. Det er snyd, jeg vil også være med. Sværhedsgrad 1. Sværhedsgrad 2. Sværhedsgrad 3. Det er det sværeste. Flot, du har valgt sværhedsgrad 3. Okay, nu kan du vælge at gå direkte til tv-showet ved at klikke på det blinkende skilt. Eller du kan vælge at sende flere invitationer. Hallo i øret, mand! Invitationen var til mig! Nu skal jeg deltage! Hov, det må vist være en fejl. Jeg tror nok lige, det var mig, der skulle med. Måske kommer der flere invitationer. Sværhedsgrad 1. Sværhedsgrad 2. Sværhedsgrad 3. Det er det sværeste. Flot! Du har valgt sværhedsgrad 3. Det var flot! Nu er der valgt 2 deltagere til tv-showet. Du kan vælge at gå direkte til tv-showet, eller invitere en deltager mere. Nu skal jeg ind og vinde en masse præmier i det der tv-show. Sværhedsgrad 1. Sværhedsgrad 2. Sværhedsgrad 3. Det er det sværeste. Flot! Du har valgt sværhedsgrad 3. Flot klaret! Vi skal alle tre være med i tv-showet. Jeg glæder mig allerede til at dyste. Det bliver vi to om at bestemme. Lad os nu bare se. Det bliver i hvert fald rigtig sjovt. Skal vi se at få pakket taskerne? For nu skal vi være med i dyrequizen. Nu er vi klar til quiz med vilde dyr. Velkommen, mine damer og herrer. Velkommen til unge og gamle. Jeg er Øjvind Skarpskytte, og jeg har den store fornøjelse at præsentere denne udgave af Dyrequizzen. Quizzen, hvor du lærer noget om dyr. Lad os skynde os at få præsenteret deltagerne i Dyrequizzen, så vi kan komme til at quizze. Lad os hilse på den første deltager. Hej med dig, Max. Dejligt at se dig her i Dyrequizzen. Hvordan tror du, at dine chancer er for at vinde? Jamen, de er da vist meget gode. Men de andre deltagere vil jo også prøve at gøre deres bedste. Så vi må se, hvem der løber med præmierne. Ja, det er jo den rigtige indstilling. Lad os give en hånd til Max. Jamen, goddag med dig, Pixeline. Det var da dejligt, at du kunne deltage i dyrequizzen. Glæder du dig til at deltage? Det kan du tro, Øjvind. Jeg glæder mig til at lære noget mere om dyr. Og måske vinde nogle præmier. Jamen, så held og lykke til dig, Pixeline. Velkommen til dig, lillebror. Det var godt, at du kunne komme. Ja, det var det nemlig. Og det bliver også mig, der vinder. Du virker temmelig sejrsikker, lillebror. Ja, der er jo også de andre deltagere. Nu er det jo mig, der er den bedste. Havde du helt glemt det? Jamen, det får vi jo at se. Held og lykke til dig, lillebror. Jamen, så velkommen til Max, Pixeline og lillebror. Og lad os så komme i gang med at quizze. Lad os lige få en trommevirvel. For nu starter dyrequizzen! Ja, sådan! Og det blev... Mig! Det er mig, der skal starte, så lad os komme i gang, så jeg kan vinde nogle præmier. Ja, det blev vist, lillebror. Værsgo at begynde. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Ja, ja, ja! Jeg skal nok! Det blev kategorien, hvor bor dyret? Jamen, så bliver det jo vildt spændende, om vores deltagere kan løse opgaven. Ja, så blev det endelig min tur. Krøh, du skal i denne del af quizzen finde ud af, hvilket dyr, der kommer fra det sted, som jeg befinder mig i verden. Det er en svær øvelse, som kun de bedste storvildsjægere, som mig for eksempel, kan finde ud af. Jeg er taget til et ganske specielt område for at finde et særligt dyr. Du skal gætte, hvilket dyr, der lever i netop dette område. Krå! Og det gør du ved at klikke på det rigtige billede i toppen af skærmen.
Du kan høre, hvilke forskellige dyr du kan vælge imellem ved at føre musen hen over billederne. De polare områder er dækket med sne og kendetegnes ved, at der ikke findes ret mange forskellige dyrearter. Dyret, vi skal have fat på, lever i det arktiske område. Se alt den sne! Der er et af dyrene her, som passer til dette sted. Altså, det er her, dyret lever. Og din opgave er at vælge det rigtige dyr fra den lille liste her. Ja, så er det jo meningen, at der skal klikkes på det dyr, som du mener hører hjemme her. Ikke sandt, Kra? Kænguru. Isbjørn. Krokodille. Klippepyton. Giraf. Gorilla. Isbjørn. Jeg må nok sige, at du har styr på, hvor dyrene kommer fra. Og nu tilbage til min kollega hjemme i TV-studiet. Og lillebror har løst opgaven. Jamen, her kommer de så. Så er det Max's tur. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Det blev kategorien Find 5 fejl. Ja, ja, ja. Lad os se, om du kan klare at spille Find 5 fejl. Man skal finde 5 fejl ved at klikke der, hvor fejlene er. Og det skal gøres så hurtigt man kan, for tiden løber lige så stærkt som en strus. Og den kan jo løbe hele 60 km i timen. Fantastisk, ikke sandt? Nå, men nu til spillet. Er du klar til start? Ja, der er vist noget, der ikke passer der. Prøv at finde de 5 fejl. Flot klaret. Nå da da, det var den anden fejl. Se nu bare der. Du fandt fejl nummer 3. Mille mosegris. Så er det ved at være tæt på. Nemlig og nemmerlig. Ja, det var super duper flot. Alle 5 fejl er fundet. Og du har vundet. Nå, der var sørmer også et lille rim der, hva'? Godt, at du fik styr på flodhesten. Ja, ja, men så er der jo point til dig, lille ven. Nemlig, Max. Det er helt rigtigt. Se bare. Fedt, mand. Så er der klingende mønter på vej. Jamen, så blev det jo Pixelines tur. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Ja, ja, jeg skal nok trykke på den knap, Sørens til arbejde, man altid skal udføre. Det blev kategorien dyrelyde. Velkommen til Gæt en dyrelyd. Kan du gætte, hvilke dyr, der gemmer sig i kassen? Storvildsjægere som mig fanger altid dyrene i kasser, og det kan være svært at huske, hvilke dyr der er i hvilke kasser. Så derfor er vi yderst øvet i at gætte dyrelyde. Men hvad med dig? Er du klar? Lad os få kassen ind. Lad os høre, hvad dyret siger. Du gætter ved at trykke på det billede i bunden, som du mener er det dyr, som siger lyden. Eller hvis du vil høre, hvad dyret siger en gang til, så ryster du bare kassen lidt ved at klikke på den. Så skal dyret nok sige noget igen. En leopard. En ara. En isbjørn. En leopard. Nej, det var forkert. Og synd for dig. Men så ved du det til næste gang. Det man skulle have svaret var en isbjørn. Det var svært. Men sådan er det jo i dyrekvizzen. Øv, altså også sikke noget, var Pixeline? Ja, det var jo ærgerligt. Det gør ingenting. Jeg er klar til at løse næste opgave, når det bliver min tur. Nå, lad os så lige se, hvem er den næste spiller i vores fantastiske quiz. Har vi det ikke morsomt? Jo, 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 det har vi da. Så er det lillebrors tur. Pip, vil du? Det blev kategorien
Vend i en fart! Hvis der er noget, jeg er god til, så er det at vende billeder. Kom bare med dem. Ja, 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 ja. Så er det tid til at vende. Og det, der skal vendes, er billeder af dyr. Dyrene skal vendes. Eller, det er jo faktisk billederne, der skal vendes. Man skal finde to af de samme slags dyr, men man skal også gøre det hurtigt, så det er med at være helt oppe på strudsetæerne. Så er tiden begyndt at løbe. Klik på et billede mere. Måske kan du finde det rigtige. Niks, du gamle! Det var ikke to ens. Sådan ja! Det var to ens billede. Og ved du, hvad den siger? Har du set en elefant med en snak? Du skal finde to ens kort. Sådan! Nu! Har du set en krokodille? Var den stor eller lille? Jeps! Hvor er den anden mundhænde? Den har striber og ligner en hest. For nu skal vi have quiz med dyr, quiz med dyr. Flot klaret! Du fik et stik! Flot! Se om du... Flot! Ja, nemlig! Sikke et spil! Sikke en tid! Sikke en vinder! Godt gået! Se nu bare! Lillebror er virkelig på dupperne! Ja, det er jeg! Det er nemlig mig, der vinder. Ja, lad os nu se. Så er det Max's tur. Pip, vil du? Okay, okay. Så gør jeg det. Det blev kategorien Find 5 fejl. Er du klar til at spille Find 5 fejl? Ja, men så lad os se, om det vil lykkes. Så starter vi tiden. Ja, der er 5 ting på papegøjen, som ikke lige hører hjemme på den. Ja, ja, nemlig. Se nu bare der. Du fandt fejl nummer 3. Der kan man se, der kan man se. Så er det ved at være tæt på. Nemlig og nemmerlig. Ja, det var super duper flot. Alle 5 fejl er fundet, og du har vundet. Nå, der var sørme også et lille rim der, hva? Du har helt styr på, hvordan papegøjen ser ud. Ja, ja, men så er der jo point til dig, lille ven. Nemlig, Max. Det er helt rigtigt. Se bare! Fedt, mand. Så er der klingende mønter på vej. Så er det Pixelines tur. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Det blev kategorien dyrelyde. Så skal vi gætte en dyrelyd endnu en gang. Og mon ikke det er på tide, at vi får kassen ind? Ja, for at gentage reglerne for jer, der ikke hørte efter første gang. Du skal gætte, hvilket dyr, der er i kassen, ved at klikke på det billede i bunden, du mener tilhører det dyr, som siger lyden. Husk, du kan altid klikke på kassen, hvis du vil høre lyden igen. Skal vi høre lyden? Hvor er det altså nemt? Hvem finder på de spørgsmål? Nå, jamen, du skal jo gætte, lille ven. En haj? En kænguru? En coyote? En haj? Du gættede rigtigt! Det er helt fantastisk! Og dyret, du fandt, var en haj. Og nu, videre til den næste deltager. Godt klaret. Det var nemlig lige præcis sådan, det skulle gøres. Og Pixeline, så følger der jo nogle mønter med. Det var dejligt. Så er det den næste spiller. Nu er det lillebror, der skal forsøge sig. Bare rolig, mester. Der er fuldstændig styr på det. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Ja, ja, jeg skal nok trykke på den knap, Sørens til arbejde, man altid skal udføre. Tjep, tjep, tjep.
kategorien dyrelyde. Så skal vi gætte en dyrelyd endnu en gang. Og mon ikke det er på tide, at vi får kassen ind? Ja, for at gentage reglerne for jer, der ikke hørte efter første gang. Du skal gætte, hvilket dyr, der er i kassen, ved at klikke på det billede i bunden, du mener tilhører det dyr, som siger lyden. Husk, du kan altid klikke på kassen, hvis du vil høre lyden igen. Skal vi høre lyden? Hvor er det altså nemt? Hvem finder på de spørgsmål? Nå, jamen, du skal jo gætte, lille ven. En strus. En ræv. En kojote. Ærgerlig, ærgerlig øv, som vi storvildtjægere siger. Det var helt forkert, det der. Bedre held næste gang. Det, man skulle have svaret, var en ræv. Det var svært, men sådan er det jo i dyrekvizzen. Nå da da. Sikke noget, var lillebror. Du løste jo ikke opgaven. Nej, lillebror. Man skal løse opgaven for at få point. Og det gjorde du jo ikke. Nå, okay. Men så vil jeg have en chance mere. For det er jo mig, der er den bedste. Ja, ja. Du får chancen igen om lidt, lille ven. Jamen, Max. Så må vi jo hellere se, hvilken kategori du skal udfordre os i. Bare kom med det, makker. Så skal du bare se løjer. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Det blev kategorien quiz. Jeg ved da næsten alt om dyr, mand. Spørg bare. Lad os kaste os ud i opgaven med det samme. Kære venner, kære publikum, så er det med at være klar med et svar i en fart, som vi siger blandt os dyreeksperter. For nu spiller vi, hvad ved du om dyr? Er du klar? Lad os se, hvilke kategorier der kan vælges imellem. Mærkelige dyr. Padder og krybdyr, insekter og kryb. Mærkelige dyr. Ja. Nu bliver det spændende at høre, hvilket spørgsmål du får. Hvilket af de tre kattedyr kan ikke trække sine kløer ind? Tigeren, løven eller geparden? En tiger kan ikke trække sine kløer ind. En voksen hanløve kan ikke trække sine kløer ind. En gepard er den eneste kat i verden, der ikke kan trække sine kløer ind. Hovsa, du må vælge et svar, ellers løber tiden ud. En voksen hanløve kan ikke trække sine kløer ind. Bærgerlige, bærgerlige, øvbøv, bussemand, sure tær i saftevand, det var ikke det rigtige svar. Det korrekte svar var dette. En gepard er den eneste kat i verden, der ikke kan trække sine kløer ind. Og nu tilbage til næste deltager. Sikke noget gid. Eller, altså, jeg mener, det var ikke så godt. Ew, ja, sådan kan det jo gå. Du får nok chancen igen, lille ven. Hey, jeg er ikke lille. Jamen, så blev det jo Pixelines tur. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Ja. Jeg skal nok. Det blev kategorien quiz. Hvad ved du om dyr? Ja, det er det, vi skal finde ud af nu. Nu skal der vælges, hvilken kategori af de tre, du ønsker at få et spørgsmål i. Hvad spiser dyret? Padder og krybdyr, insekter og kryb. Hvad spiser dyret? Ja. Nu bliver det spændende at høre, hvilket spørgsmål du får. Hvad spiser en voksen døgnflue? Den spiser bananfluer. Den spiser slet ikke. Den spiser plantedele. Tiden løber. Har du et svar? Den spiser plantedele. Bærgerlige, bærgerlige, øvbøv, bussemand, sure tær i saftevand. Det var ikke det rigtige svar. Det, man skulle have svaret, var. Den spiser slet ikke. Og nu tilbage til næste deltager. Øv, altså også sikke noget, var Pixeline. Ja, det var jo ærgerligt. Det gør ingenting. Jeg er klar til at løse næste opgave, når det bliver min tur.
Halløjsa, så blev det vist lillebrors tur. Jeppa deppa. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Ja, ja, jeg skal nok trykke på den knap Sørens til arbejde, man altid skal udføre. Det blev kategorien Vend i en fart. Hvis der er noget, jeg er god til, så er det at vende billeder. Kom bare med dem. Er du klar til en omgang vendespil? På tid, så er tiden begyndt at løbe. Jeps, hvor er den anden mund henne? Nej da, sikke noget. Nemlig, det er spændende, om du kan finde den anden nu. Har du set en rigtig tiger? Og ved du, hvad den siger? Har du set en elefant? Det klarede du jo fint. Har du set en krokodille? Var den stor eller lille? Og ved du, hvad det er, der har striber og ligner en hest? For nu skal vi have quiz med dyr, quiz med dyr. Og rigtig mange vilde dyr. Klik på et kort mere. Du må gerne være med. Kom. Nej da, sikke noget! Det blev ikke til point i denne omgang. Men må ikke du snupper dem næste gang. Tilbage til næste deltager. Nå da da. Sikke noget var, lillebror. Du løste jo ikke opgaven. Jo! Nej, lillebror. Man skal løse opgaven for at få point. Og det gjorde du jo ikke. Nå okay, men så vil jeg have en chance mere. For det er jo mig, der er den bedste. Ja ja, du får chancen igen om lidt, lille ven. Nå, lad os så lige se, hvem er den næste spiller i vores fantastiske quiz. Jamen, Max, så må vi jo hellere se, hvilken kategori du skal udfordres i. Bare kom med det, makker. Så skal du bare se løjer. Pip, vil du trykke på kategoriknappen? Det blev kategorien dyrelyd. Gæt et dyr! Eller, ja, jo. Velkommen til Gæt et dyr, hvor du skal gætte, hvilket dyr vi har i kassen her. Reglerne er, at du skal klikke på det billede, du mener tilhører dyret, der siger lyden. Og når ja, du kan høre lyden igen ved at klikke på kassen. Her kommer lyden! Sådan et dyr fangede jeg engang. Det var et af mine store øjeblikke. Verdens øjne hvilede på mig. Ja, de gjorde. Åh, ja. En solsort. En europæisk skildpadde. En kænguru. En solsort. Det var sørme flot! Du valgte det helt rigtige dyr. Det var også nemt den her gang. Og dyret, du fandt, var en solsort. Og nu, videre til den næste deltager. Nemmerlig, Max. Flot gået. Se, hvor mønterne rasler ind. Ja, mand. Så er det Pixelines tur. Pip, vil du? Det blev kategorien Find 5 fejl. Ja, ja, ja. Lad os se, om du kan klare at spille Find 5 fejl. Klar, parat, start. Så starter vi tiden. Nå da da, der er vist lige sket et par ting med slangen. Kan du finde de 5 fejl? Ja, nå da da, det var den anden fejl. Der kan man bare se. Fremragende, du fandt også den fjerde fejl. Så er det ved at være tæt på. Nemlig og nemmerlig. Ja, det var super duper flot. Alle 5 fejl er fundet, og du har vundet. Nå, der var sørme også et lille rim der, hva? Ja, men så er der jo point til dig, lille ven.
Fremragende, Pixeline. Det var virkelig godt klaret. Se, hvor mønterne rasler ned. Nej, sikke en masse mønter. Så er det lillebrors tur. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Det blev kategorien Vend i en fart. Hvis der er noget, jeg er god til, så er det at vende billeder. Kom bare med dem. Det var nemlig en dejlig opgave. Nå, lad os se, om du kan svare. Er du klar til en omgang vendespil? På tid? Ja, så gælder det om at få vendt de rigtige billeder. Der skal findes to af de samme slags dyr. Øv der også. Du skal finde to ens kort. Nemlig, det var fremragende, lille ven. Der skal findes to af de samme slags dyr. Der skal findes to af de samme slags dyr. Ja, nemlig. Nemlig, det er. Der skal findes to af de samme slags dyr. Nemlig, det er spændende, om du kan finde den anden nu. Nemlig, det er. Flot. Se om du. Sådan, ja. Det var. Yep. Sikke et spil. Sikke en tid. Sikke en vinder. Godt gået. Og lillebror har løst opgaven. Jamen, her kommer de så. Vær så god, Max. Så blev det din tur. Takker. Lad os se, hvilken kategori det bliver. Pip, vil du? Hvad? Hvad? Er det nu mig igen? Altså. Det blev kategorien Find 5 fejl. Er du klar til at spille Find 5 fejl? Klar, parat, start! Så starter vi tiden. Der er jo den brune bjørn. Kan du finde de 5 fejl, der er på bjørnen? For sådan der skal den da vist ikke se ud. Ja, flot klaret. Nå da da, det var den anden fejl. Jamen dog, lille ven, det var sandelig flot klaret. Så er det ved at være tæt på. Mille mosegris. Nu er tiden gået, og du har ikke fundet alle 5 fejl. Derfor må vi slutte nu og sige, bedre held næste gang. Nej, Max, det var desværre ikke så godt. Opgaven blev ikke løst. Jo, altså. Nå, så napper den bare næste gang. Jamen, så blev det jo Pixelines tur. Pip, vil du trykke på kategoriknappen? Okay, okay. Så gør jeg det. Det blev kategorien Zoom. Så er det med at have kikkertbrillerne på. Jamen, så bliver det jo spændende, om vores deltagere kan løse opgaven. Så går vi i gang. Jamen. Velkommen til Zoom-spillet. Her skal man gætte, hvilket dyr vi har zoomet ind på. Det vil sige, at vi viser et nærbillede af dyret, som du skal gætte. Og hvis du så vælger det rigtige dyr ved at klikke på et af tallene, ja, så er pointet hjemme. Skal vi gå i gang? Så er tiden sat i gang. En hummer, en europæisk skildpadde, en kænguru, en bavian, en tiger, en løve, en europæisk skildpadde. Jamen dog, lille ven. Det er du jo rigtig god til. Flot fundet. Ja, er det ikke et smukt dyr? Og lad os så vende tilbage til studiet. Og tillykke! Fremragende, Pixeline. Det var virkelig godt klaret.
Se, hvor mønterne rasler ned. Nej, sikke en masse mønter. Nå, lad os så lige se, hvem er den næste spiller i vores fantastiske quiz. Så er det lillebrors tur. Pip, vil du? Ja, ja, ja. Jeg skal nok. Det blev kategorien Zoom. Zoom. Zoom, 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 zoom. Og der gælder det jo om at gætte, hvilket dyr vi har set nærmere på. Zoom, zoom. Så er tiden sat i gang. En prærieulv. En kanin. En giraf. En tiger. En vandbøffel. En flodhest. En vandbøffel. Godt klaret. Det var helt rigtigt. Ja, er det ikke et smukt dyr? Og lad os så vende tilbage til studiet. Og tillykke! Godt klaret, lillebror. Jepper, depper. Det er det nemlig. Ja, og værsgo. Jamen, Max, så må vi jo hellere se, hvilken kategori du skal udfordres i. Bare kom med det, makker. Så skal der bare se løjer. Pip, vil du? Det blev kategorien, hvor bor dyret? Nå ja, det er klart. Dyrene bor jo forskellige steder. Men det finder vi da bare ud af. Det var en meget spændende opgave. Lad os se, om vores heldige deltagere kan løse den. En steppe og en prærie er næsten det samme. På prærien er græsset bare lidt højere. Krå, så er vi på steppen. Og et af disse dyr hører hjemme her. Der er et af dyrene her, som passer til dette sted. Altså, det er her, dyret lever. Og din opgave er at vælge det rigtige dyr fra den lille liste her. Gorilla. Leopard. Jordegern. Pingvin. Hummer. Kakadu. Jordegern. Frem kravene! Det var nemlig rigtigt. Ja, og så må vi vist hellere tage tilbage til studiet. Og, værsgo. Farvel. Godt gået. Cool, det kører bare. Så er det Pixelines tur. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Kategorien bonusrunden. Lad os se, hvilken præmie der spilles om i bonusrunden. Ja, så er det blevet gavetid. Lad os se, hvilken fornem gave, der skal spilles om. Så er der noget stort på højkant. En safarirejse til Afrika. Kan det blive bedre? Det tror jeg næppe. Held og lykke med det. Og tilbage til dig, Øjvind. Jamen, er det ikke herligt? Sikke fine præmier, vi har, ikke sandt? Nå, men nu til reglerne. Den, der først kan gætte dyret, som jeg siger, vinder bonusrunden og den fantastiske præmie. Der vil nu dukke en række dyr op, og man skal klikke på den tast på tastaturet, som svarer til det, der er ved spilleren. Ja, dem, der blinker nu. Bogstaverne svarer til de taster, der skal trykkes på tastaturet. Det vil sige, hver spiller har sin egen tast. Når der så kommer det dyr op, som jeg siger om et øjeblik, gælder det om først at trykke på sin egen bogstavtast. Er I klar ved tasterne? Dyrenavnet er Isbjørn. Flot klaret, Pixeline. Du ramte det rigtige dyr. Mange tak. Hvad var det lige, præmien var? Jamen, skal vi ikke lige tage et kig på den fornemme præmie? Stort tillykke til Pixeline. Det var flot klaret. Præmien var jo denne safarirejse til Afrika for to personer. Jeg tror, det er mig, der er nummer to. Ja, hvor er den fin. Fremragende, Pixeline. Det var virkelig godt klaret. Se, hvor mønterne rasler ned. Nej,
sikke en masse mønter. Har vi det ikke morsomt? Jo, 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 det har vi da. Løjsa, så blev det vist lillebrors tur. Jepper, depper. Pip, vil du? Det blev kategorien billebingo. Jeps, den er med på. Jeg ved altså godt, hvad den der bille laver lort. Det var en meget spændende opgave. Lad os se, om vores heldige deltagere kan løse den. Så skal der spilles billebingo. Spillet går ud på, at man skal gætte, i hvilket af de tre felter billen vil smide sin billeafføring. Ja, altså billelort på. Det er jo ganske simpelt, men det kræver stor koncentration at klikke på det rigtige felt. Så lad os få fuldstændig ro i studiet. Nå, lillebror, det bliver spændende. Hvilket felt tror du, billen rammer? Den rammer det felt, som jeg vælger, selvfølgelig. Ja, lad os se. Hvilket felt vælger du så? Godt klaret, lillebror. Jepper, depper. Det er det nemlig. Ja, og værsgo. Så er det den næste spiller. Så er det Max's tur. Pip, vil du trykke på kategoriknappen? Ja, jeg skal nok trykke på den knap. Sørens til arbejde, man altid skal udføre. Det blev kategorien danske pattedyr. Du er den første spiller, der skal løse opgaven. Og i denne kategori går du ud på at vælge det rigtige svar i kategorien danske pattedyr. Som du nok ved, er pattedyr alle de dyr, der føder levende unger som dier. Det vil sige, de drikker mælk hos moderen, når de er små. Så lad os bare komme i gang. Her kommer spørgsmålet. Hvad er den spættede sæls livret? Blæksprutter, muslinger, fisk, fisk. Jeps, det har du sandelig styr på. Det var fuldstændig rigtigt. Nemmerlig, Max. Flot gået. Se, hvor mønterne rasler ind. Ja, mand. Så er det Pixelines tur. Pip, vil du trykke på kategoriknappen? Nå, så skal der trykkes igen. Ja, men så må jeg jo hellere gøre det. Det blev kategorien billebingo. Åh, jeg elsker at spille billebingo. Så er det endnu en gang blevet tid til billebingo. Klik på et af de tre felter, så vi kan se, om du kan gætte, hvor billen... Altså, der, hvor billen... Ja, der, hvor billen laver en lille klat. Ja. Pixeline, hvilket felt tror du, det bliver? Jeg ved snart ikke. Klik på det felt, du tror er det rigtige. Godt klaret. Det var nemlig lige præcis sådan, det skulle gøres. Og Pixeline, så følger der jo nogle mønter med. Det var dejligt. Nu er det lillebror, der skal forsøge sig. Bare rolig, mester. Der er fuldstændig styr på det. Pip, vil du? Det blev kategorien vend i en fart. Jamen, er det ikke spændende? Nu skal vi se, om du kan vende dyrekort og finde parrene. Så, nu er vi startet. Skynd dig at vende kortene.
Sådan! Nu skal du finde dyrebilledet, der er magen til. Niks, du gamle! Det var ikke to ens. Sådan ja! Det var to ens billeder. Flot! Se om du kan finde makkeren til den. Øv der også. Lige præcis. Har du set en krokodille? Var den stor eller lille? Og ved du hvad det er? Der har striber og ligner en hest. For nu skal vi have quiz med dyr, quiz med dyr. Og rigtig mange vil... Sådan! Nu skal du finde dyrebilledet, der er magen til. Ved min gamle hat. Den går sørme ikke, du. Har du hørt om en gorilla? Og en frøk, der er lilla? Så, nu. Har du set en balle? Ja, det er sådan, det skal gøres. Så er alle parrene fundet, og du har vundet. Se nu bare! Lillebror er virkelig på duberne! Ja, det er jeg! Det er nemlig mig, der vinder! Ja, lad os nu se! Vær så god, Max! Så blev det din tur! Takker! Lad os se, hvilken kategori det bliver! Kategorien bliver nu fundet af Pip! Det blev kategorien quiz! Jeg ved da næsten alt om dyr, mand! Spørg bare! Jamen, så bliver det jo spændende, om vores deltagere kan løse opgaven. Så går vi i gang. Så er vi tilbage med, hvad ved du om dyrquizzen? Okay, nu skal der vælges, hvilken kategori du skal spørge os i. Til vands, til lands og i luften, padder og krybdyr, mærkelige dyr. Til vands, til lands og i luften. Okay. Du har valgt til vands, til lands og i luften. Lad os nu finde spørgsmålet. Hvor dybt kan en delfin dykke? Delfiner kan dykke meget dybt, op til 1000 meter nedad. Delfiner kan dykke op til 200 meter, men længere ned kan de ikke komme. Delfiner kan dykke lidt over 30 meter. Det er faktisk ret dybt. Skynd dig at svare, inden tiden løber ud. Tiden løber. Delfiner kan dykke op til 200 meter, men længere ned kan de ikke komme. Det var desværre ikke helt rigtigt. Det korrekte svar var dette. Delfiner kan dykke meget dybt, op til 1000 meter nedad. Og nu tilbage til næste deltager. Nej, Max. Det var desværre ikke så godt. Opgaven blev ikke løst. Ja. Altså... Nå, så napper den bare næste gang. Pixeline, er du klar? For nu er det din tur. Ja, jeg er helt klar. Super duper. Lad os så se, hvilken kategori du får. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Ja, ja, ja. Jeg skal nok. Det blev kategorien... Dyrelyde! Gæt et dyr! Eller, ja, jo. Velkommen til Gæt et dyr, hvor du skal gætte, hvilket dyr vi har i kassen her. Reglerne er, at du skal klikke på det billede, du mener tilhører dyret, der siger lyden. Og når ja, du kan høre lyden igen ved at klikke på kassen. Her kommer lyden! Sådan et dyr fangede jeg engang. Det var et af mine store øjeblikke. Verdens øjne hvilede på mig. Ja, de gjorde. Ah, ja. En elefant. En kanin. En mosegris. En elefant. Du gættede rigtigt. Det er helt fantastisk. Og dyret, du fandt, var en elefant. Men nok om det. Lad os nu komme videre i showet. Ikke mere lydgætteri for denne gang. Godt klaret. Det var nemlig lige præcis sådan, det skulle gøres.
Og Pixeline, så følger der jo nogle mønter med. Det var dejligt. Og vi går videre til den næste deltager. Hvor er det spændende? Nu er det lillebror, der skal forsøge sig. Bare rolig, mester. Der er fuldstændig styr på det. Pip, vil du trykke på kategoriknappen? Det blev kategorien dyrelyde. Dyrelyde? Er det ligesom pruttelyde, eller hvad? Jamen, så bliver det jo spændende, om vores deltagere kan løse opgaven. Så går vi i gang. Så skal vi gætte en dyrelyd endnu en gang. Og må ikke det er på tide, at vi får kassen ind? Ja, for at gentage reglerne for jer, der ikke hørte efter første gang. Du skal gætte, hvilket dyr, der er i kassen, ved at klikke på det billede i bunden, du mener tilhører det dyr, som siger lyden. Husk, du kan altid klikke på kassen, hvis du vil høre lyden igen. Skal vi høre lyden? Hvor er det altså nemt? Hvem finder på de spørgsmål? Nå, jamen, du skal jo gætte, lille ven. Et eon? En løve? En kanin? En løve? Du gættede rigtigt! Det er helt fantastisk! Og dyret, du fandt, var? En løve? Mesterligt klaret! Det var jo en dyrekender værdigt. Man kan sige, at du har et naturtalent. Se nu bare. Lillebror er virkelig på dupperne. Ja, det er jeg. Det er nemlig mig, der vinder. Ja, lad os nu se. Så er det Max's tur. Pip, vil du? Hvad? Hvad? Er det nu mig igen? Altså... Det blev kategorien bonusrunden. Lad os se, hvilken præmie, der spilles om i bonusrunden. Ja, så er det blevet gavetid. Lad os se, hvilken fornem gave, der skal spilles om. Denne præmie er noget ganske særligt. En skarpskyttepokal, som jeg fik, da jeg var ganske ung. Den har samlet støv i 30 år nu. Så hvis nogen vinder den, må I godt puste den lidt. Og så har vi selvfølgelig fyldt pokalen op med godter. Og tilbage til dig, Øjvind. Jamen, er det ikke herligt? Sikke fine præmier, vi har, ikke sandt? Nå, men nu til reglerne. Den, der først kan gætte dyret, som jeg siger, vinder bonusrunden og den fantastiske præmie. Der vil nu dukke en række dyr op, og man skal klikke på den tast på tastaturet, som svarer til det, der er ved spilleren. Ja, dem, der blinker nu. Bogstaverne svarer til de taster, der skal trykkes på tastaturet. Det vil sige, hver spiller har sin egen tast. Når der så kommer det dyr op, som jeg siger om et øjeblik, gælder det om først at trykke på sin egen bogstavtast. Dyrene vil dukke op på skift, indtil der er et af dem, der er det rigtige. Og så gælder det bare om at trykke på jeres taster. Dyrenavnet er sæl. Dyrenavnet er hare. Næsehorn. Mår. Giraf. Flot klaret, Pixeline. Du ramte det rigtige dyr. Mange tak. Hvad var det lige, præmien var? Jamen, så må vi vist hellere se på præmien en gang til. Vil du være så venlig at vise den frem, ærede kollega? Stort tillykke til Pixeline. Det var flot klaret. Nej, det er jeg rigtig glad for. Godt klaret. Det var nemlig lige præcis sådan, det skulle gøres. Og Pixeline, så følger der jo nogle mønter med. Det var dejligt. Har vi det ikke morsomt? Jo, det har vi da. Pixeline, er du klar? For nu er det din tur. Ja, jeg er helt klar. Super duper. Lad os så se, hvilken kategori du får. Pip, vil du? Det blev kategorien find fem fejl. Fem fejl? Dem finder vi da bare, ikke?
Lad os kaste os ud i opgaven med det samme. Er du klar til at spille Find 5 fejl? Er du klar til at begynde? Så starter vi tiden. Ja, se nu bare, hvordan pandaen ser ud. Den må vi hellere få styr på. Kan du finde de 5 fejl? Nemlig, ja, nemlig. Jamen dog, lille ven. Mille mosegris. Den 4. fejl blev også fundet. Så er det ved at være tæt på. I alle mine dage som storvildtjæger har jeg da aldrig set mage. Hvor er det flot klaret. Pandaen ser helt rigtig ud nu. Så må vi jo lige se, hvad det kunne give til dig, min lille skarpsynede ven. Jeps, så var der point. Og nogle rare mønter oven i købet. Halløjsa, så blev det vist lillebrors tur. Jepper-depper. Pip, vil du? Hvad? Er det nu mig igen? Altså... Det blev kategorien dyrelyde. Dyrelyde? Er det ligesom pruttelyde, eller hvad? Lad os kaste os ud i opgaven med det samme. Kan du gætte, hvilket dyr der er i kassen? Ligesom en rigtig stor vildsjæger. Når du hører lyden, skal du ganske enkelt klikke på det billede i bunden af skærmen, som er det rigtige. Gentagelse af lyden, siger du. Ja. Du skal bare rokke lidt med kassen, så siger dyret noget igen. Hvis I er helt stille, så kan I høre lyden nu. Prøv at lytte. Jo, det er et stolt dyr, vi har her. Det er faktisk et dyr, som godt kan være ganske farligt, hvis man ikke, som jeg, ved, hvordan man skal håndtere det. Ja. En muldvarp. En europæisk skildpadde. En valros. Du gættede rigtigt. Det er helt fantastisk. Og dyret, du fandt, var en valros. Mesterligt klaret. Det var jo en dyrekender værdigt. Man kan sige, at du har et naturtalent. Se nu bare. Lillebror er virkelig på duberne. Ja, det er jeg. Det er nemlig mig, der vinder. Ja, lad os nu se. Jamen, Max, så må vi jo hellere se, hvilken kategori du skal udfordres i. Bare kom med det, makker. Så skal du bare se løjer. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Nå, så skal der trykkes igen. Ja, men så må jeg jo hellere gøre det. Det blev kategorien, hvor bor dyret? Jamen, velkommen, velkommen, velkommen. Løvskov består af en masse forskellige træer. Her kan man se birketræ, bøgetræ og eg. Her er vi så kommet til skovens dybe, stille ro, om jeg så må sige. Krå! Og et af dyrene hører netop hjemme her. Ja, men lad os nu se, om du kan finde ud af, hvilket et af dyrene, der hører hjemme her. Ja, for det er det, der er opgaven. Krå! Pingvin. Krabbe. Leopard. Rådyr. Kamel. Hej. Rådyr. Flot. Krå. Det var en ægte storvildtjæger og dyreekspert værdigt. Du har fuldstændig ret. Det var alt for denne gang. Jeg håber snart vi ses igen. Farvel, farvel. Krå. Godt gået. Cool. Det kører bare. Har vi det ikke morsomt? Jo, det har vi da. Så er det Pixelines tur. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Det blev kategorien Bille Bingo. Så er det endnu en gang blevet tid til Bille Bingo. Klik på et af de tre felter, så vi kan se, om du kan gætte, hvor billen... Altså, der hvor billen... Ja, der hvor billen laver en lille klat. Ja. Pixeline, hvilket felt tror du, det bliver? Jeg ved snart ikke. Klik på det felt, du tror er det rigtige.
Nå, der blev ikke lige nogen point til dig denne gang, Pixeline. Bare vent. Jeg skal nok klare den næste gang. Har vi det ikke morsomt? Jo, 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 det har vi da. Så er det lillebrors tur. Pip, vil du? Det blev kategorien quiz. Det ved jeg i hvert fald godt. Altså det der, som du spørger om. Det var en meget spændende opgave. Lad os se, om vores heldige deltagere kan løse den. Så er vi tilbage med, hvad ved du om dyrquizzen? Okay, nu skal der vælges, hvilken kategori du skal spørges i. Padder og krybdyr, insekter og kryb. Hvad spiser dyret? Padder og krybdyr. Ja. Nu bliver det spændende at høre, hvilket spørgsmål du får. Hvilken af disse tre danske dyr er en øgle? Hugormen. Stålormen. Klokkefrøen. Hovsa, du må vælge et svar, ellers løber tiden ud. Tiden løber. Har du et svar? Klokkefrøen. Bærgerlige, øvbøv, bussemand, sur tær i saftevand. Det var ikke det rigtige svar. Her er det rigtige svar. Stålormen. Og nu tilbage til næste deltager. Øv igen. Det var ikke så godt. Hey, kunne jeg ikke lige få lov at prøve igen? Jeg er den mindste, og dem skal man nemlig passe på. Nej, lillebror. Vi bliver altså nødt til at spille efter reglerne. Du kan prøve igen om lidt, når det bliver din tur. Okay. Er det så min tur nu? Næh, vi må vist videre til næste spiller. Øv! Vær så god, Max. Så blev det din tur. Takker. Lad os se, hvilken kategori det bliver. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Det blev kategorien, hvor bor dyret? Nå ja, det er klart. Dyrene bor jo forskellige steder. Men det finder vi da bare ud af. Jamen, så bliver det jo spændende, om vores deltagere kan løse opgaven. Så går vi i gang. Ja, og jeg befinder mig nu i... Ja, hvor er nu lige? Cut! Jeg kan ikke huske, hvor jeg er henne. Jeg befinder mig netop nu på en savanne. Nu skal du finde det dyr, der hører hjemme her på savannen. Der er kun et af de dyr, du kan se deroppe, som lever i netop dette område. Det er bestemt ikke en let opgave. Det er jeg klar over. Krar! Ja, så er det jo meningen, at der skal klikkes på det dyr, som du mener hører hjemme her. Ikke sandt? Krar! Krabbe. Marsvin. Odder. Brun bjørn. Søstjerne. Flodhest. Jeg må nok sige, at du har styr på, hvor dyrene kommer fra. Det var alt for denne gang. Jeg håber snart, vi ses igen. Farvel. Kør! Nemlig, Max. Det er helt rigtigt. Se bare. Fedt, mand. Så er der klingende mønter på vej. Pixeline, er du klar? For nu er det din tur. Ja, jeg er helt klar. Super duper. Lad os så se, hvilken kategori du får. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Det blev kategorien Vend i en fart. Ja, lad os vende dyrebilleder. Er du klar til at spille vendespil? Ja, men skal vi så ikke bare gå i gang med det samme? Ja, så gælder det om at få vendt de rigtige billeder. Klik på et billede mere. Niks, du gamle. Det var ikke to ens. Klik på et billede mere. Lige præcis. Nemlig, det er spændende, om du kan finde den anden nu. Jeps, hvor er den anden mon henne? Har du set en elefant med en snavel? Niks, du gamle. Det var ikke to ens. Har du set en krokodille? Var den stor eller lille?
Og ved du, hvad det er? Der har striber og ligner en hest. Der skal findes to af de samme slags dyr. Sådan ja, det var to ens billeder. Klik på et billede mere. Måske kan du finde det rigtige. Så, nu er der kun to tilbage. Må ikke, at de passer sammen? Du skal... Se nu bare! Du nåede det jo! Fremragende! Godt klaret! Det var nemlig lige præcis sådan, det skulle gøres. Og Pixeline, så følger der jo nogle mønter med. Det var dejligt. Har vi det ikke morsomt? Jo, det har vi da. Nu er det lillebror, der skal forsøge sig. Bare rolig, mester. Der er fuldstændig styr på det. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Nå, så skal der trykkes igen. Ja, men så må jeg jo hellere gøre det. Det blev kategorien dyrelyde. Jamen, så bliver det jo vildt spændende, om vores deltagere kan løse opgaven. Kan du gætte, hvilket dyr der er i kassen? Ligesom en rigtig stor vildsjæger. Når du hører lyden, skal du ganske enkelt klikke på det billede i bunden af skærmen, som er det rigtige. Gentagelse af lyden, siger du? Ja. Du skal bare rokke lidt med kassen, så siger dyret noget igen. Hvis I er helt stille, så kan I høre lyden nu. Prøv at lytte. Jo, det er et stolt dyr, vi har her. Det er faktisk et dyr, som godt kan være ganske farligt, hvis man ikke, som jeg, ved, hvordan man skal håndtere det. Ja. En kakadu. En hejre. En kænguru. En hejre. Nej, det var ikke det rigtige dyr, lille ven. Men bare rolig, med alderen kommer viden. Ja, og ømme knæ. Det korrekte svar var dette. En kakadu. Det var svært, men sådan er det jo i dyrekvizzen. Øv igen. Det var ikke så godt. Hey, kunne jeg ikke lige få lov at prøve igen? Jeg er den mindste, og dem skal man nemlig passe på. Nej, lillebror. Vi bliver altså nødt til at spille efter reglerne. Du kan prøve igen om lidt, når det bliver din tur. Okay. Er det så min tur nu? Nej, vi må vist videre til næste spiller. Øv! Vær så god, Max. Så blev det din tur. Takker. Lad os se, hvilken kategori det bliver. Pip, vil du trykke på kategoriknappen? Okay. Så gør jeg det. Det blev kategorien danske pattedyr. Jamen, så bliver det jo spændende, om vores deltagere kan løse opgaven. Så går vi i gang. Lad os nu høre spørgsmålet. Hvilket af disse rovdyr er størst? Iller, lækat eller skovmår? Lækatten, illeren, skovmåren. Lækatten. Sikke noget hundefis. Det var desværre ikke rigtigt svaret. Det rigtige svar var nemlig dette. Skovmåren. Og lad os så komme tilbage til dyrekvizzen. Ærgerligt. Det var en forbier, som vi storvildsjæger plejer at sige. Du må prøve igen. Det kan du bide dig selv i næsen på. Sådan skal det lyde. Nå, lad os så lige se, hvem er den næste spiller i vores fantastiske quiz. Pixeline, er du klar? For nu er det din tur. Ja, jeg er helt klar. Super duper. Lad os så se, hvilken kategori du får. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Det blev kategorien dyrelyde. Ja, dyrelyde, det er en sjov kategori. Jamen, så bliver det jo spændende, om vores deltagere kan løse opgaven. Så går vi i gang.
Gæt et dyr! Eller, ja, jo. Velkommen til Gæt et dyr, hvor du skal gætte, hvilket dyr vi har i kassen her. Reglerne er, at du skal klikke på det billede, du mener tilhører dyret, der siger lyden. Og når ja, du kan høre lyden igen ved at klikke på kassen. Her kommer lyden! Sådan et dyr fangede jeg engang. Det var et af mine store øjeblikke. Verdens øjne hvilede på mig. Ja, de gjorde. Åh, ja. En orangutang. En fugleæderkop. En sæl. Det var sørme flot. Du valgte det helt rigtige dyr. Det var også nemt den her gang. Og dyret, du fandt, var en sæl. Men nok om det. Lad os nu komme videre i showet. Ikke mere lydgætteri for denne gang. Se nu bare der. Pixeline, du har simpelthen vundet dyrequizzen. Juppi! Jamen er det ikke herligt? Hvor er det fantastisk at kunne fejre sådan en fortjent vinder. Pixeline, lad mig høre. Hvordan har du det? Og vi kan nu sige tak for denne gang til alle vores deltagere, til tilskuerne, og ikke mindst til dig derude bag skærmen. Hele holdet siger ikke farvel, men på gensyn indtil næste gang vi ses i Dyrequizzen. Quiz med dyr. Tillykke, kære Pixeline. Det er jo en flot sejr. Tusind tak. Hvad skal du så bruge alle de rare penge til? Jeg tror, jeg vil støtte en god sag. Og så vil jeg sætte resten i banken. Farvel, farvel, og tak for denne gang. Jeg kunne godt tænke mig at være med i sådan et tv-show der. Ja, mand, og vinde nogle af alle de præmier der. Hvis det var mig, der vandt, ville jeg købe hele verden. Så mange penge kan man altså ikke vinde, lillebror. Jo, det tror jeg nok, man kan. Skal vi være? Det kunne bare være sejt at være med. Det er posten, der er kommet. Jeg tror, det er nogle invitationer. Hvem må det er for nogen? Farvel! Vi ses! Velkommen, mine damer og herrer. Velkommen til unge og gamle. Jeg er Øjvind Skarpskytte, og jeg har den store fornøjelse at præsentere denne udgave af Dyrequizzen. Quizzen, hvor du lærer noget om dyr. Lad os skynde os at få præsenteret deltagerne i Dyrequizzen, så vi kan komme til at quizze. Lad os hilse på den første deltager. Og velkommen til den herlige frøken Kitty. Tak skal du have, lille Øjvind. Men lad os nu komme i gang, så jeg kan vinde nogle af de herlige præmier. Wow. Er hun ikke henrivende? Er der nogle pelse blandt præmierne? Jeg elsker pelse. Lad os give en stor hånd til frøken Kitty. Jamen, goddag med dig, Pixeline. Det var da dejligt, at du kunne deltage i dyrequizzen. Glæder du dig til at deltage? Det kan du tro, Øjvind. Jeg glæder mig til at lære noget mere om dyr, og måske vinde nogle præmier. Jamen, så held og lykke til dig, Pixeline. Og sikke en overraskelse. Vi kan også byde velkommen til sidste års mester i dyrequizzen, Kai Krut. Hvad har du at sige til dine modstandere i dag, Kai? Ha! I kan bare rende og hoppe, og når I er færdige med det, så kan I tage en tur mere. Ja, det lader til, at Kai Krut har spidset næbet. Det bliver i hvert fald spændende at se, om han igen kan vinde dyrequizzen. Først skal vi finde ud af, hvem der starter. Jamen, se nu bare der. Det blev jo Pixeline, der fik lov til at starte. Værsgo, Pixeline. Kategorien bliver nu fundet af Pip. Det blev kategorien quiz.